Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal vi spille noget The Lab. Oh yeah. Og jeg kan jeg sgu egentlig ikke lige huske, hvad for en server det er inde på. Jeg er simpelthen så spastisk, så det kan jeg ikke huske. Men nu begynder vi i hvert fald. Oh my god. If I could have your undivided attention, please. Let's find out what the almighty machine has in store for us today. Hvad vil du? Dodgeball! Nej. Balloon pop! Åh, det er fint nok. And Cold Rush! Nej. Jo. Good. Okay. Great, in fact. Let's begin. Yep. Initializing teleportation. Teleport. Woo. Yes. Best teleport effects ever. Her er dodgeball. Det er så nok det, jeg ringes til alle ting. Så ja, yeah. Vi går bare efter at flikke ham derop. Vi flækker her. Nej, ikke mig, ikke mig. Ej, man, så timer de bare. Ej, okay. 4. plads. What the fuck, det lagger lidt. Nej, hvad? Skal vi skyde på dem? Held for TNT'en. Der er guld nogle steder, det er nok det, vi skal skyde. Flæk. Vi tager guld hjem derovre. Yes. Ja, det er de bedste i hele verden til at skyde med bue. Som vi sikkert allerede har set. What? Så var sådan, min pil den sad bare fast i den der. Take that gold down. Ah! Kom nu for helvede. I did not predict this. Hvorfor kan jeg ikke få det der guld, mand? Sådan der, tak. Jeg vil også gerne have den der. Tak. Fuck, hvor er det var koncentration, det her. Splendid as always. Okay, what the fuck? Så det skal bare minus ramme til en 10, eller hvad? Gold Rush. Yes.
3, 2, go! Go to see, go to see. It feels like a party every day. Go to see. Hvad fanden er jeg ikke kommet... Første! Førstepladsen indtil videre. Ej, jeg føler mig stolt. Er vi snart færdige? Jeg hader at sidde med en guld. Så kommer man bare og stjæler min plads. Kan du fuck af, tak? Det er ligesom mit sted, det her, gør. Det er fordi jeg er så god, at han kommer og stjæler min plads. Det gør de faktisk begge to. Så det er sådan meget. Det viser, hvor store douchebags folk de er i Minecraft. Okay, jeg fik næsten en stack. Det er jeg så stolt af. Kom på en tredje plads. Oh yeah, klar se på tredje pladsen. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, du kan få min numse lige i hovedet. Du kan få min numse lige. Vi skal skrive noget. Nej, det nåede vi ikke. Nå. Tak for i dag. Det var hyggeligt. Det var det faktisk. Vi ses. Vi ses næste gang. Ja, jeg slår bare skålsen. Vi ses. Vi ses. Hej hej. Jeg kunne lyde bedre hurtigt. Skal vi lige. Bomber! Vi ses, og hej hej.